you soon. Så det kan godt være, at jeg lige køber en million i dag næste måned. Jeg lige køber en million, så jeg får plads til 60 biler. Så kan jeg rykke mit bilsamling til mit CEO-kontor. So where are we going? No problem. Nej, jeg kan flytte min hovedsamling af min biler, jeg køber og sådan noget. Så alle mine mærkelige biler og gadebiler og sådan noget, kan være ude i garagerne. Eller jeg har mit penthouse som en anden lejlighed med 10. Så har jeg tre andre garager, dem jeg bruger nu. Som jeg kan opgradere til huse, tre hus med 10 garager et eller andet sted. Købe et hus op i Winewood Hills, eller en luksushus deroppe. Og så kan jeg jo købe det andet hus. Et hus mere i Paleto Bay. My paddle is kissing my metal, so to speak. Jeg er færdig med at kopiere, jeg skal slette det, men nu er jeg jo der næsten. Lad os lige komme ind. Jeg er på en offentlig server. Der har ikke været nogen her i mange timer. Men der kan godt komme nogen, lige pludselig kan der komme nogen. Jeg har den her garage her, den kan jeg... Here we are, friend. Den kan jeg bytte ud til et hus, for eksempel. Og det er en samling af muskelbiler her. Og mekanik alle sammen. Det er mine amerikanerbiler. En af dem skulle ikke den her, havde så ikke sådan noget engang, tror jeg. Den havde en top på. Men det er jo mange år siden, jeg har begyndt at samle på dem her. De er helt tilbage i 2015. Nogle af dem. De er så opgraderet for et par millioner. Den der, man kan customize hos Benny. Jeg fik aldrig gjort det, fordi jeg havde ikke penge til det. Men jeg synes så, vi skal kigge, hvad der sker på min nej, vi har også vi har den der timelapse, at den 20.9, så denne video er så en game video, vi optager her, ved at være 11 timer lang, ja. Den er mere end 11 nu. Der er to mere. Så jeg må også sige, at det så er nok for i dag, så.
det slætter 150 GB på Dedra. Pille den ud nu her. Få mit keyboard i. Så laver mappe nummer 150 og 51 er på det der kort der. Den er oprettet 50 og 61 er på det kort, så vi skal to dele for det der. Vi putter 48 og 49 på. Der er ikke noget, der uploader nu. Det er også lige meget klokkevækker. Vi skal stoppe det her nu. Det er hele dagen igen. Så det er fint nok. Lad os bare køre færdig. Til der ikke er mere. Til kvart over 9. Vi har 20. Vi har en halv time. Vi har lidt over en halv time. Der er 35, så skal den stoppe, fordi sådan er altså tæt på 12 timer. Vi har en halv times tid. Så jeg ved ikke, hvad vi skal lave nu. Vi kan sælge en bil mere. Vi kan lige køre og lige sælge en stjålen bil mere. Jeg skal så lave 1,2 millioner til at købe sådan en CEO garage. Så men altså jeg har ikke så mange biler i forhold til dem der har haft den CEO garage nærmest flere år og har natklub garage også, og de har jo 70 biler mere end mig, plus de har det der Pegasus, de har også biler, alle mulige specialbiler der. Jeg fik 5 nye biler i dag. Det er så mine amerikanerbiler, men de er meget gamle. Det er nogle. Mange af dem jeg har stjålet fra gaden, jo. Og brugt, altså det godt koste 200-300.000 at opgradere. Så jeg har brugt mange millioner, jeg har brugt måske 10 millioner. Så jeg har brugt mange millioner til at opgradere alle mine biler, måske 10 millioner eller sådan. Jeg har stjålet, ved jeg ikke, over 500 biler. Jeg har stjålet mange hundrede biler og solgt jo. Men pengene er gået ind i mine biler her. Så det er dem, jeg tænkte mig, at jeg skulle lægge og lege med i fremtiden. Køre rundt med.
Den der garage kan jeg bytte ud til et eller andet luksushus, hvis det ikke er mig, der går. Så kan jeg til at stoppe her. Lad os gå op og kigge, hvordan det ser ud der. Nej, jeg er jo på en offentlig server. Public server. Men sådan har det altid været. Efter noget tid, så forsvinder alle sammen på den server, jeg er på. Så er jeg alene hele dagen. Men så efter mange timer, så lige pludselig begynder der at komme nogen. Så der spawner den taxa, du hoppede lige ind her. Sure thing, my friend. What's road safety amongst friends? Siger, hvad er vejsikkerhed i blandt venner? What's road safety amongst friends? Det betyder, hvad er vejsikkerhed blandt venner? Det er sådan en spydig bemærkning. Hvad betyder vejsikkerhed mellem gode venner? Jeg har ikke så meget til at vide, at 8:45 skal stoppes om en halv time højst. Så er videoen 11 timer og 45 minutter eller sådan. Så kan det altså være 110 GB, så 120 max, så er det sådan tæt på. Så har jeg det der bikerklub. Jeg har bikerklub, det har jeg også. Det har jeg også tænkt ved os. Altså det eneste, jeg har købt af penge, det er jo mange gået helt tilbage i 2015. Og sådan, jeg købte det der CO-kontrol. Eller 2018, jeg kan ikke huske det. Jeg har kun købt 1 million eller sådan en gang. Jeg købte penge, så jeg købte det der CO-kontrol. Jeg har kun købt 1 million eller 1,5 eller 2 millioner eller sådan. Altså de resten 10 millioner, jeg har stjålet nærmest 1000 biler, mange 100 biler. Jeg tror, der er sådan noget statistik, man kan se, hvor mange biler. Jeg tror, jeg har stjålet flere 1000 biler. Langt over 1000 har jeg stjålet. Så jeg har stjålet over for 10 millioner kroner biler eller sådan noget.
Så det er nok over 1000 biler, jeg har solgt, jeg har stjålet på den måde. Altså spillet hedder altså også Grand Theft Auto. Det betyder altså stor tyv, stor biltyv. Grand betyder stor, og theft tyv, stor tyv auto eller andet. Hvis vi bare sælge den her. Så der blev lige pludselig noget plads. Så man lader bare de der tre biler være her. Nu, det var altså have tre biler deroppe. I Paleto Bay der. Nu lige, jeg kom til at trykke for meget der. Den jeg blev ved med at trykke, uden at tænke over det. Så går han flere minutter. Men vi har ikke tid til de fejl nu rigtigt. Vi skal slutte det her. Så lad os flytte den dernede. Bare stå omvendt. Ja, den største står bagerst, fordi så dækker de ikke usynet. Så lad os flytte den der amerikanerbil derhen. Fint nok, så må lige finde ud af, hvad jeg skal med de tre biler her. Om der er jo mine biler, jeg har jo beholdt dem, fordi jeg synes, det var meget sjovt. Jeg har så kun solgt én bil nu. Jeg har kun to biler på lager til at stjæle sig. Så kan også flytte de der tre biler, der står der.